Jamen, jeg synes jo, jeg har fået rigtig gode samtaler med mange gode folk her i lufthavnen og i kommunen og på forskellige virksomheder, så at jeg går herfra og tænker, at vi kommer til at have en rigtig god forretning. DAT er jo et vindue ut i verden for folk på Røros. Som vi ser bak deg her, så er det flere flyselskap dere har samarbeid med. Si litt om det rutetilbudet som DAT-ruta åpner ut i verden. Ja, altså det er jo faktisk ganske fantastisk, at vi ikke kun forbinder Røros med Oslo, men vi forbinder jo faktisk Røros med resten af verden ved de samarbejder, vi har. Vi har det, der hedder Interline-aftaler med alle de her flyselskaber, og det betyder, at man køber en gennemgående billet hele vejen ud til den slutdestination, man flyver til med det andet selskab. Ja, så næsten hele verden. Det er ganske godt, ja. Men SAS er den vigtigste samarbejdspartneren der da? Ja, i hvert fald dem, hvor vi sælger flest billetter, det er der ingen tvivl om. Ja. Nå er det jo sånn at det fortsatt er en del ledige seter på de her flyene som går opp og ned mellom Oslo og Røros. Hvordan skal de fylle dem? Jamen, vi tænker jo, at samarbejdet er en vigtig del af det, og så er det vigtigt, at der bliver skabt opmærksomhed omkring, at man rent faktisk kan flyve til Røros. Jeg har hørt i dag, at der kan være folk i Oslo, der kan være i tvivl om der overhovedet findes en flyplads her i Røros. Så det er jo en vigtig forudsætning, at man får tydeligt gjort, at den mulighed er der.